i min baggrund, og i rigtig mange steder rundt omkring i det kirkelige landskab i dag, der er noget gaver jo sådan et, noget, man klistrer på. Man har den formelle struktur med nogen, der leder det, og nogen, der bærer indgangsbøn, hvis vi snakker folkekirke, og nogen, der spiller på orglet og alt sådan noget. Og hvis der så er nogen, der har noget gaver, så må de selv rode med det. Og det er forkert, fordi det billede, der bliver tegnet af den kristne menighed i Nytestamentet, det er et af dem, jeg holder meget af i hvert fald, det er talen om kirken som et legeme, som er udrustet til at være forskellige, og til at have forskellige opgaver, til at udføre forskellige funktioner. Og at menighedens medlemmer tilsammen skal gøre det, som de har lært af Kristus, efterfølge ham, og gøre det, som han gjorde. Det er også afskedsreplikken fra ham. Gå ud i alverden, gør alle folkeslagene til mine disciple, døb dem og lær dem, og så i den tilføjelse, der findes i Markus evangeliet til udsendelsen, disse tegn skal følge dem, der tror, de skal prædike, og de skal tage på, de skal helbrede de syge, de skal sågar opvække de døde, de skal uddrive dæmoner i mit navn. Så det er et vilkår, at menigheden skal gøre det, som Jesus gør, og for at gøre det, som Jesus gør, har de brug for den udrustning, som Jesus vil give. Vi er jo ikke sat som menighed i verden for vores egen skyld. Det er ikke meningen, det skal være hyggeligt at gå i kirke, hvis man nu skal sige det lidt provokerende, eller gå til møde i missionshuset, eller gå til møde i Nikolajhuset, eller til vores menighedshusen. Det er et tjenende fællesskab, som har til formål at formidle evangeliet, formidle Guds kærlighed, formidle fællesskab mellem mennesker, og på den måde også få livet til at lykkes. Det er jo nemmere, hvis man vil tænke rent strategisk på det, at være et sted, hvor der er 17 mennesker, og man kender navne og CPR-nummer på dem, alle 17, som siger, at det her, det er vores menighed, end at være et sted, hvor der måske bliver et mylder af folk, som tager forskellige tjenester på sig og har en lang række forskellige kontakter ud i samfundet. På den måde kan man sige, at det er noget bøvl, når der kommer flere folk, men det er jo et velsignet bøvl, for det er det, vi er kaldet til at være med til at udruste de hellige til at gøre tjeneste. Vi skal alle sammen gøre nogle ting, også noget, vi har ikke nødvendigvis er udrustet til. For eksempel er der nogen, der har noget gave til at være evangelister. Det betyder jo ikke, at alle andre kristne, de ikke skal fortælle deres næste og nabo om troen og om Kristus og om evangelisere blandt dem. Det skal vi alle sammen. Men der er nogen, der har en særlig forpligtelse. Det her lyder spændende, fordi det er det, Gud vil, vi skal. Det er den måde, Gud vil binde sin menighed sammen på. Det er den måde, Gud vil udruste os til tjenesten. Det er den måde, Gud vil give os frimodighed til tjenesten. Vi er på en eller anden måde, lad os have en overbevisning om, at vi er ikke kaldet til at gøre noget, vi ikke kan. Vi er kaldet til at gøre noget, som han udruster os til. Og derfor så skal vi turde tage det til os og tage fat i det. Ikke fordi vi er noget særligt, men fordi Gud gør os til noget særligt. Så kan man læse 1. Korintherbrev kapitel 12 og Efeserbrev kapitel 4. Så er man godt i gang. Og så kan man sætte sig ned og prøve at finde ud af, tænke igennem, hvad er det rent faktisk, der står her om legemstanken, om mangfoldigheden, om gensidighed, om forskellige opgaver og sådan noget. Vi kan skabe synlige rammer og strukturer for en kirke og for en fodboldklub og for alt muligt andet, men om det bliver rammerne om et møde med Jesus, et møde med Kristus, et livsforvandlende møde, en overgang fra død til liv, fra mørke til lys, det er uden for vores, kan man sige, mandat at bestemme. Og det er der, jeg tror, at det her spørgsmål om, at vi skal udrustes med ånd til at gøre det, som Gud kalder os til, det er med til netop at gøre den der forvandling mulig, som gør, at det her det bliver noget, der rykker noget.